Mads. Jeg har ikke kendt nogen steder fra. Jeg har ikke været med i reality-tv. Jeg har ikke deltaget i nogen andre større begivenheder, som skulle have gjort mig på nogen måde belyst i medierne eller andre steder for den sags skyld. Jeg er helt almindelig. Helt almindelig dansker. Jeg har børn, jeg har en lejlighed, jeg har min hund, og derudover så har jeg ikke ret meget andet. Min situation den er således, at jeg er på røven. Ret voldsomt på røven. Jeg har været ude i nogle situationer, som er nogle uheldige situationer, som er selvskabt. Jeg har forsøgt at lande i en bane, hvor det var muligt for mig at tjene en masse penge, og det har aldrig rigtig lige været den ærlige vej. Men sådan nogle ting har det med at ophøre. Det gjorde det for mig i stor stil, ved at man er tvunget ud i at forholde sig til en skillevej, som er enten ærlig eller uærlig. I min situation, der er jeg tvunget ud i at træffe en anden beslutning. Når man står på sådan en skillevej, og man er tvunget ud i at tage sådan en beslutning, og man er tvunget ud i en tilværelse, som ikke er særlig værdig, så begynder man at tænke lidt over, hvad det er, man vil med sit liv. Jeg er ikke kommet til et punkt, hvor jeg synes, at jeg er færdig med at give op, men jeg er tæt på. Og mine regninger, de håber sig op, og jeg kan ikke se nogen anden udvej end enten lave noget kriminelt. Det kan jeg finde ud af. Men den vej, den har jeg også været nedad. Og den fører ikke noget godt med sig. Jeg har gjort mig selv til grin. Jeg har mistet mange venner. Troede jeg, de var i hvert fald. Jeg har måttet se en sandhed i øjnene, som har været svær for mig at sluge i form af. Jeg var ikke den person, jeg troede, jeg var. Jeg troede, jeg var sejere, end jeg var. Jeg troede, jeg var mere hårdfør. Jeg troede, jeg kunne holde til mere. Jeg troede, jeg var havde mere styr på tingene. Jeg troede, jeg var meget mere tjekket, end det, jeg egentlig gik ud og viste folk. Men sandheden er, at det er jeg ikke. Det har samtidig med, at det har været en hård pille at sluge, så har det også været en kæmpe sten for mine skuldre. Det er rart at finde ud af, at jeg er en god far. Både til hende her. Men også for min datter. Især. Jeg har igennem de sidste år været igennem en proces, en mental proces, som har sat mig i en situation, hvor jeg er blevet nødsaget til at gøre op med mig selv, hvor det er, jeg skal smide min energi. Og der, hvor jeg er landet i dag, på den her dag, det er, jeg er på røven. Jeg kan ikke få tingene til at løbe rundt. Jeg er en bums. I min egen øjne. Det er måske lidt lavt at sætte mig selv, men jeg kan mærke, at det også er en nødvendighed for mig, fordi at så kan det kun gå én vej. Og det er opad. Jeg er ikke i en position, hvor jeg
hvor jeg kan være andet end ydmyg over for den situation, jeg sidder i, for den er træls. Og jeg vil fandme gøre meget for at komme ud af den. Jeg kan ikke længere håndtere på min samvittighed og fuck mere med folk. Jeg kan ikke håndtere mere på min psyke og gøre ting, som ikke er i orden. Den her åbenbaring med, hvordan jeg gerne vil være som et menneske over for mig selv og de mennesker, jeg omgiver mig omkring, min familie, som har en kæmpe stor betydning i mit liv, har jeg også fundet ud af, hvad der ikke betyder så meget. Penge betyder meget, men og især i min situation i dag, men jeg bliver nødt til at sætte mig selv i en position, hvor det ikke er så gennemtrængende. Og det er jo der, hvor jeg har truffet en beslutning om, hvad jeg gerne vil. Og det er også derfor, jeg gør det her. Fordi, altså hovedet på blokken, så mangler jeg midler. Jeg har ingenting. Jeg har den telefon, jeg optager fra. Jeg er ikke på flugt for noget. Det kunne godt lyde sådan, men det er jeg ikke. Jeg har været på flugt. Jeg har været på flugt fra mig selv og fra de mennesker, jeg har gjort ondt. Den skam, som jeg har gået med for at have været en kæmpe idiot, har jeg jo forsøgt at flygte fra. Og det har jeg gjort på mange måder. Førhen har det været stoffer og alkohol. Så har det været et andet mindset. Den her maske her, man putter på, hvor man prøver at være noget andet. Men om i baghovedet, der vil du altid være den, du er. Og det kan du bare aldrig flygte fra. Så jeg vil prøve at embrace det, og så har jeg ikke mere flygt fra. Jeg vil finde ind til kernen af, hvem det er, jeg er. Og jeg synes allerede, jeg har en meget god idé om det. Min største drøm, det er at bygge en bil, jeg kan bo i. Og ikke bare for at spare på en elregning, og ikke bare for at spare på varme og husleje og den slags. Det er simpelthen for at føle frihed, som jeg aldrig nogensinde har følt det før. Den frihed, du får ved at ikke bare stå på egen ben, fordi jeg er voksen, og jeg har boet for mig selv i mange år, men at være så uafhængig af noget som helst andet end dig selv. Det, du består af som menneske, og det, du kan præstere, når du er alene. Jeg vil ned og se mange af de kolonier, der ligger rundt omkring i Europa, hvor folk er selvforsynende og laver det hele selv og lever lidt off the grid. Jeg vil rundt og se, hvordan folk de gebærder sig i en anden form for kultur og samvær med hinanden. Se og mærke, hvad det er folk få ud af livet, når de ikke er bundet til det system, som i min optik har kørt rigtig, rigtig mange mennesker i sink efterhånden. Mit mål med det her, det er ikke at stille mig kritisk over for noget andet end mig selv og min egen kunde og hvad det er, jeg består af som menneske, men faktum er bare, at hvis jeg skal pege på en ting, jeg flygter fra, så er det måske nok det at være låst fast. Og i min optik efterhånden er det at være låst fast for mig, det er at sidde stille. Betale en husleje til et sted, hvor jeg føler, jeg vil blive kvalt. Og mange vil kunne sige, så kunne du bare flytte. Men det er ikke en mulighed. Det er ikke en mulighed for mig at flytte. Og så kommer vi nok ind på en af grundene til, at jeg også laver den her. Det er jo selvfølgelig fordi, at jeg har en historie at fortælle. Den er ikke lang, og jeg kan ikke gå i dybden med særlig meget af det. Men
Jeg starter min YouTube-kanal for at klæde mig fuldstændig af i en eller anden form. Jeg har PTSD fra en hård fortid. Min PTSD for mig betyder mange ting. Men en af tingene er, at godt jeg sidder fast i et system, som har meget, meget få midler. Og jeg har meget, meget svært ved at passe ind i den kasse, som er tvunget ned over hovederne på mange af os, som ikke føler os hjemme i den. Og det er ikke fordi, at jeg ikke gider tage del i samfundet. Det vil jeg jo gerne. Men det har ikke fungeret for mig indtil nu. Hvis jeg skal have nogen som helst form for mulighed for at føle mig en lille smule fri i en alder af 36. Hvis jeg skal have nogen chance for at få noget ud af livet, så er det fandme noget, jeg skal starte. Og det gør jeg her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det, og det er jo det spændende ved det. For jeg har ingen midler. Jeg har ingenting. Så jeg starter fra nul. Hvilket jo også er det, der gør det her lidt spændende. Kunne jeg være super heldig, så fik jeg jo nogle midler ud af det her i en eller anden form. Men de kommer til at være godt betalt i form af, at så kommer jeg til at dedikere mig 100% til at fuldføre mit projekt, som hedder Byg dig en bil. Og så kører du rundt, og så dokumenterer du simpelthen bare alt, hvad du finder på din vej. Jeg vil elske det, og jeg vil elske, hvis jeg kunne få lov til at dele det med nogen. Det er min nyfundne passion. Jeg ved, der lever mennesker derude, som lever på en helt anden måde, end vi gør. De har ikke de samme problematikker, som vi har. De gror deres egne ting, ligesom vi alle sammen vi burde gøre. De betaler med behjælpelighed en ting, som vi alle sammen vi burde gøre. De er rykket tilbage i tiden for at rykke meget længere frem i tiden, end vi andre vi er. For vi andre er sat fuldstændig bagover. Vi har så mange, der ikke kan finde ud af at dyrke vores egen grøntsager. Vi har så mange, der ikke kan finde ud af at lave biobrændsel, hvis det var der, det kom hen. Faktum er bare, at vi står over for større og større kriser. Og vi bliver nødt til at lære at klare os selv. Jeg får stress af ikke at kunne klare mig selv. Jeg kan til et vist punkt, men jeg brænder for at lære mere. Det her afsnit her bliver mit allerførste. Mit mest nervepirrende. Og ikke mit mest ærlige, fordi at åbne op, det tager tid. Men jeg gør det gerne, hvis der er interesse for det. Og hele den her rejse her handler for mit vedkommende om at gå fra at være bandit til bums, men fra bums til befrielse. Befrielse har mange former, og har mange former, og det har mange kanter og mange yderligheder. Men for mit vedkommende, der vil jeg gerne bestå af en hel masse færdigheder, viden, end det jeg gør nu. For det vil absolut sætte mig fri. Jeg kommer til at lære en hel masse af den her proces her, og den kommer til at gøre ondt, men jeg ligger allerede ret hårdt ned. Jeg tror ikke, at jeg kan komme længere ned. Så fra nu af, så kan det kun gå en vej. Og jeg håber, I er nogen derude, der vil deltage en lille smule. For så lover jeg, så kommer der smæk på. Det skal der. Der skal ske noget. Og fordi jeg ligger så langt ned, så har jeg aldrig nogensinde været mere målsat på at hjerne afsted og få mine visioner ud i livet. Det er mange ting, jeg vil gøre for mig selv, men jeg vil dele al den viden, jeg overhovedet kan skrave med mig på vejen. Jeg har mange ting at lære. Jeg ved ikke engang, hvordan man bygger en beboelig bil. Men det lærer jeg. På den her rejse her, der kommer jeg til at dele meget mere af mig selv. Men det skal ikke handle om mig. Det skal handle lidt om mig, men det skal ikke kun handle om mig. Det skal handle om, hvordan man gør ting. Det skal handle om mig og min proces for at visualisere
andres vej ud, ligesom mig. Hvis det giver mening. For jeg er ikke det enestående eksempel. Der er mange, der sidder og har det meget, meget værre end mig. Men jeg har ingenting. Men jeg har en overbevisning om, at jeg kan få det her til at fungere. Det kan jeg. Blandt andet med jeres hjælp. Og jeg kommer til at gøre det. Jeg håber virkelig, at det her kommer til at lykkes. For så bliver det eddermame sjovt. Og jeg håber, der er flere, der gerne vil være med. Jeg håber, der er flere, der laver videoer. Jeg håber, der er flere, der er lige så ærlige omkring deres situation, som jeg selv er. Det koster ikke en skid. Og det er modigt. Så. Vi ses. Like. Subscribe.